Velkommen til Pensler og Perler, og velkommen til vores malebar. Nede for hver maling, der finder du den her lille firkant. Den første streg er et enkelt penselstrøm, og den anden streg herover er 3 penselstrøm. Det er det, vi anbefaler for et ensartet og flot resultat på dit keramik. Det tager cirka 1 minut for maling at tørre, så det går altså ganske hurtigt. De store bøtter med maling er til at fylde op i paletterne. De må meget gerne blive i malebaren. De små tuber tager du med ned til bordet. Gerne lige give dem et lille ryst, inden du går i gang, og så er de til lidt finere arbejde og også til at skrive navn i bunden af keramikken. Er der først kommet maling på dit keramik, er det ret svært at få jer dæk til. Derfor anbefaler vi, at du tester og leger lidt på de her rå plader keramik, der ligger rundt på bordene og i malebaren. Effektmalingerne indeholder små sandkorn eller gnister. De reagerer på varmen i ovnen, og det er så det, der giver det smukke spil på keramikken her. Maler du ikke på keramikken, bliver keramikken hvid som her. På pladen her ser du den samme lille maling. Siden herover er sådan, det kommer til at se ud, når du maler lige om lidt. Mat og meget lyst, og siden her er efter glasur og brænding. For at lave vores ballonteknik, tager du den her lille ballon, dypper den i maling og dutter så ellers derudad på dit keramik. Ønsker du at lave ballonteknikken med flere forskellige farver, vender du blot paletten om, lægger det antal farver du ønsker, så de flyder let sammen, dypper ballonen i midten og dutter så ellers derudad på dit keramik. Vi anbefaler, at du bruger vores malertape på den rå keramik, altså inden du maler, da den derved hæfter bedst. Vores krystalmaling koster 50 kroner ekstra. Du hiver blot fat i en medarbejder, så viser vi dig de forskellige muligheder. Ønsker du at benytte vores sæbebobbelteknik, koster det 20 kroner ekstra. Du hiver blot fat i en af vores medarbejdere, så laver vi en blanding til dig, og kommer ned til bordet og viser dig, hvordan du laver sæbebobbel-effekten på dit keramik. I sektionen med effektmalinger finder du også effektmalinger med gennemsigtig maling. Det betyder altså, at du kan lægge en farve indenunder. Her er de 3 læber, den gule, en effekt ovenpå, kommer altså til at se sådan her ud. Når du maler, så gerne tænk på en lys baggrund og noget mørkt ovenpå. Du kan nærmest se her, hvordan den hvide forsvinder på det mørkeblå. I vores malebar finder du ekstra paletter og ekstra pensler, svamper og andre remedier. Tegner du op på keramikken med blyant, så gør det ganske let, da blyanten så vil forsvinde i brændingen. Tandbørsterne dyppes i maling, og herefter kører du fingeren på selve tandbørsten, og på den måde laver du vores plastteknik. Pas på de andre ved bordet og deres keramik. Ønsker du at benytte vores ridseteknik, maler du dit keramik med 3 lag, og herefter tages en tandstik, og dit mønster ridses ind i keramikken. Du må gerne trykke lidt til. Vær forsigtig med at få for meget maling på keramikken ad gangen. Ved mere end 6 lag kan malingen trække sig sammen, som du ser her. Får du maling på tøjet, så går det altså nemt af i vask, og når du efter 8-10 dage har fået dit keramik hjem, kan keramikken fint gå både i opvasker og mikrobølgeovn. God fornøjelse.